Senhøsten, de svage solstrålende snek se gennem de gyldne bladene og strakte se over den smale stien, som førte til et roligt sygehus. Der, i et lite rum, lå en mand ved navn Øystein Sunde stille i sygesengen. Øystein havde været en talentfuld musiker, lidenskabelig optaget af musik og kendt for at bringe glæde til folk gennem sin kreative sanger. Men så kastede skæbnen ham ind i en brutal kamp, en alvorlig sygdom, som kom bråt og stjal helsen hans, samt de energiske koncertoptrædende hans. Øystein opdagede, at han havde blodkræft efter en periode med langvarig udmattelse. Først troede han, at det bare var stress fra arbejdet, men efter stadig tilbagevendende feber, blæk hud og en krop, som stadig svækket se, måtte han til sygehuset for en grundig undersøgelse. Prøvesvarene slog ned som et lyn, alvorlig kræft i slutfasen. Øjnene hans mørknede, og hjertet hans sank, da lægen fortalte, at behandlingen ville blive en lang og vanskelig kamp. Nyheden slog ned som et chok, ikke bare for Øystein, men også for alle rundt ham. Hans kone, kvinden, som havde stået ved hans side gennem alle år, blev stående lammet med tårer, som randt ned over ansigtet hendes. Hans venner, som havde delt scene med ham utallige gange, kunne bare gribe hånden hans i stilhed, ude af stand til at finde ord. Men Øystein nægtede at give op. Han begyndte den tøffe behandlingen med utrættelig vilje. Cellegiftbehandlingene tærede på kroppen hans tykke hår faldt gradvis af, men han beholdt sit smilende væsen. Hver dag greb han fortsat gitaren, nynede på de velkendte melodierne, selv om hænderne hans var blevet svagere. På sygehuset blev han en inspiration for mange andre patienter. Sygeplejere, læger og til og med fremmede mennesker beundrede hans ukuelige styrke. Sygehusrummet blev et sted, hvor Øystein modtog mere kærlighed end nogen gang før. Nære venner besøgte ham ofte, bragte med se nye indspillinger og morsomme historier for at holde humøret hans oppe. Fans fra hele landet sendte brev med opmuntrende ord og små, men meningsfulde gaver. Musikmiljøet mobiliserede sig og arrangerede veldedighedskoncerter for at samle ind midler til behandlingen hans, for alle troede, at Øystein ville overvinde sygdommen og fortsætte at skabe musik. Tiden gik, og det var der, hvor Øystein følte sig fuldstændig udslidt. Men han nægtede at lade det knække ham. Han begyndte at skrive dagbog, noterede hver eneste følelse i sin kamp mod sygdommen. Hans ord blev ikke bare en kunstners tanker i møde med sin største udfordring, men også et lys af håb for alle, som stræver. Uanset hvor mange udfordringer livet kaster på os, må vi fortsætte at leve fuldt ud, for hver dag er en gave. Behandlingen var smertefuld, men Øystein mistede aldrig sig selv. Han lærte at sætte pris på de små øjeblikkene, morgensolen som lyste gennem vinduet, et venligt smil fra en sygeplejer, tonerne han fremdeles kunne spille. Og slik, selv mens han kæmpede mod sygdommen, levede han et liv fuldt af mening. Et liv ikke bare omgivet af kærlighed, men også et, som spredte håb til alle, som kendte ham. Øystein Sunde er en af Norges mest kendte visesangere, guitarister og låtskrivere. Han er kendt for sine humoristiske tekster, raske fingerspil på guitar og skarpe observationer af hverdagslivet. Sunde blev født 24. januar 1947 i Oslo og udviklede tidlig en interesse for musik, specielt bluegrass og folk. Inspireret af amerikanske artister som Chet Atkins og Doc Watson, udviklede han en særegen spillestil, som kombinerer teknisk dygtighed med humor og satire. På slutten af 1960-tallet begyndte han at spille i ulike band, før han slog gennem som soloartist. Hans debutalbum 2001 Fnat Sygenti blev en umiddelbar succes og indeholdt flere af hans mest kendte sanger, inkluderet Jagtprat og Fire Mælk og Dagblad for i går. Gennem årene har han givet ud en række album og blivet en folkekær artist i Norge. En af Sundes største styrker er hans evne til at skrive tekster, som træffer publikum. Han har en unik evne til at beskrive dagligdagse situationer med en humoristisk vri, ofte med en satirisk undertone. Hans tekster handler ofte om bilkøring, teknologi,
byråkrati og andre sider af livet, som mange kender se igen i. For eksempel er sangen Kjekt å ha, 1989, en humoristisk kommentar til nordmænds hang til at samle på ting, de egentlig ikke trænger. Sunde er også kendt for sit exceptionelle guitarspil. Han er en mester inden fingerpicking-teknik og har inspireret mange norske guitarister. Hans musikalske stil er stærkt påvirket af amerikansk bluegrass og country, men han har altid sat sit eget præg på musikken. I tillæg til at være soloartist har han samarbejdet med flere andre norske musikere, blandt andet bandet Guitarkammeraterne, hvor han spillede sammen med Jan Eggum, Halvdan Sivertsen og Lille Bjørn Nielsen. I løbet af sin lange karriere har Øystein Sunde modtaget flere priser og udmærkelser for sit arbejde. Han har vundet Spellemannprisen flere gange og er anerkendt som en af Norges vigtigste visesangere. Til trods for sin lange karriere har han beholdt sin legenhed og evne til at engagere publikum. Øystein Sunde fortsætter at være en elsket artist i Norge, og hans musik lever videre gennem nye generationer. Hans evne til at balancere teknisk brillans med humoristiske og samfundskritiske tekster gør ham til en unik skikkelse i norsk musikliv. Øystein Sunde er mest kendt for sin humoristiske musik og raske replikker, men bag latteren og de vittige tekstene findes også dybere lag af refleksion og følelser. Gennem livet har han oplevet udfordringer, som har formet ham både som artist og menneske. Selvom han sjældent deler mye om sit privatliv i media, har det været perioder med sorg og ettertanke, specielt knyttet til familie, helse og de uundgåelige forandringerne, som kommer med tiden. En barndom med udfordringer. Sunde voksede op i en tid, hvor Norge var i stor udvikling efter krigen, men livet som barn var ikke altid let. Han har i interviewer hintet om, at barndommen hans, til trods for mye glæde, også havde sine udfordringer. Han var en følsom gut, som brugte musikken som en flugt fra ensomheden, han ofte følte på. Mange af hans jævnaldrende var interesseret i sport eller andre aktiviteter, men Sunde fandt sin trøst i guitaren og de historierne, han skabte gennem musikken. Nogle gange kunne han føle sig anderledes, som om han ikke helt passede ind, men guitaren blev hans faste følgesven. Tab og savn i familie har altid været vigtigt for Øystein Sunde, og som alle mennesker har han oplevet tab, som har sat dybe spor. At miste nære og kære er en uundgåelig del af livet, men det betyder ikke, at det bliver lettere. Når en musiker som Sunde oplever sorg, kan det være vanskeligt at sætte ord på følelserne gennem den humoristiske stilen, han er kendt for. I slike stunder har musikken blivet en slags terapi for ham, en måde at bearbejde følelserne på. Selvom han sjældent har skrevet direkte om sorg og smerte i sine mest kendte låter, er det i nogen af de mere melankolske melodierne hans mulige at høre en dybere længsel og refleksion. Helsen og tiden, som går, som alle mennesker, bliver også Øystein Sunde ældre. Og med alderen kommer uundgåelige helseudfordringer. At være musiker på et så højt niveau kræver både fysisk og mental styrke, og det er ikke let, når kroppen begynder at sige fra. Hænder, som engang kunne spille lynraske guitarriff uden anstrengelse, kan etter hvert blive praget af slitage. Dette er en realitet, som mange musikere må forholde sig til. Og det er en smertefuld proces at indse, at man kanskje ikke altid kan spille like virtuost som før. I tillæg til de fysiske udfordringerne, kan også det mentale aspektet af at blive ældre være krævende. Musikere, som har været i rampelyset i flere 10 år, kan føle på en slags ensomhed, når tiderne forandrer sig og nye generationer tager over. Selvom han fortsat har en trofast fanskare, kan det være vanskeligt at acceptere, at ting ikke er som før. Familielivets udfordringer og balancere et liv som artist med et familieliv er aldrig let. Turnéer, sene kvælder og en travel-hverdag kan gå ud over de nære relationerne. Selvom Sunde altid har været dedikeret til sin musik, har han også forstået vigtigheden af familie. Likevel kan det være perioder, hvor han har kendt på dårlig samvittighed over ikke altid være til stede, slik han ønskede.
Musikeryrket kan være ensomt, selvom man står foran tusindvis af mennesker. Selvom Øystein Sunde først og fremmest er kendt som en glædespreder, er han også et menneske, som har oplevet livets op- og nedture. Bag hver morsomme tekst ligger det et liv fuldt af erfaringer, tab, refleksioner og minder, og kanskje er det netop denne blandingen af humor og melankoli, som gør musikken hans så speciel, fordi den spejler livet slik det egentlig er. Jeg har selv kendt på en dyb sorg, som kan være vanskelig at sætte ord på. Livet har ikke altid været let, og mange gange har jeg følt, at jeg har blivet dradt mellem håb og fortvivlelse. Som alle andre har jeg mødt udfordringer, som har fået mig til at tvivle på mig selv, på mine valg og på fremtiden. Det har været perioder, hvor det har føltes som om mørket har taget over, og det har været fristende at give op og ikke gå videre. Men i de mørkeste øjeblikkene har jeg også opdaget en styrke, jeg ikke vidste, jeg havde. Jeg har lært, at selv når alt virker håbløst, kan man finde en vej videre, akkurat som Øystein Sunde har gjort gennem sit liv. Øystein Sunde, til trods for sit lyse ydre og humoristiske tilnærming til livet, har også mødt store personlige udfordringer. Vi ser ofte bare det, som er synligt for os. Koncerterne, latteren, de skarpe teksterne og den utrolige guitarspillingen. Men bag scenelyset, bag de glitrende øjeblikkene, har også Øystein mødt vanskeligheder. Han har stået over for helseudfordringer, personlig sorg og de tunge perioderne, som kommer med det at blive ældre. Ligevel har han aldrig givet op. Han har vist en bemærkelsesværdig evne til at fortsætte at skabe og udtrykke sig og at være en kilde til glæde for andre, selv når han selv kunne have trængt en pause. Jeg ser på Øystein Sunde som en påmindelse om, at det er muligt at finde styrke selv i de vanskeligste tider. Hans evne til at bruge musikken som et værktøj for at bearbejde sine følelser, hans vilje til at fortsætte at dele sine historier og hans ubøjelige dedikation til sit håndværk har inspireret mig. Øystein har vist os, at det ikke handler om at være perfekt eller altid være i topform. Det handler om at rejse sig, uanset hvor mange gange man falder. Det har været dage, hvor jeg har følt mig overvældet af alt, som sker rundt mig. Men på de dage, når jeg har set på Øysteins rejse, har jeg blivet mindet på, at vi alle har vores kamper. Og det er ikke i, hvordan vi står op i de gode tiderne, som definerer os, men i, hvordan vi takler modgangen. Øystein Sunde har ikke bare været en musiker for mig, han har været et symbol på udholdenhed, på at aldrig give op, uanset hvad livet kaster på os. Jeg deler dette, fordi jeg ved, at det er mange, som går gennem det samme. Mange af os føler os udmattet, som om vi er alene i vor kamp. Men vi er ikke alene. Øystein Sunde har vist os, at det er muligt at finde håb, selv når alt ser mørkt ud. Hans historie minder os på, at med tålmodighed, mod og en ubøjelig vilje til at fortsætte, kan vi overvinde de mest udfordrende øjeblikkene. Og kanskje, som Øystein, finder vi en vej til at bruge vor egen smerte til at skabe noget vakkert, til at inspirere andre og til at komme stærkere ud af det. Øystein Sunde har gennem sit liv og sin musik været en kilde til både glæde og refleksion for os alle. Men bag de raske guitarriffene og humoristiske tekstene er det en mand, som har kendt på livets prøvelser, som har mødt både modgang og udfordringer akkurat som os. Han har valgt at dele sit liv med os, både de lyseste og de mørkeste siderne, og har på den måde blivet et symbol på udholdenhed, styrke og mod. Når er det på vor tur til at vise Øystein den kærligheden og respekten, han fortjener? Lad os ikke bare hylde ham for hans musikalske færdigheder og hans evne til at få os til at le, men også for hans udholdenhed, hans evne til at fortsætte at dele sin kunst med verden selv, når han har stået over for personlige prøvelser. Øystein har givet os mere end bare musik. Han har givet os en påmindelse om vigtigheden af at stå i stormen, om at aldrig give op, uanset hvilke udfordringer livet kaster på os. I en tid, hvor vi ofte fokuserer på det negative, lad os hellere bruge denne anledningen til at hylde den manden, som har beriget vores liv gennem sine sanger og historier. Øystein,
fortjener vor kærlighed, vor respekt og vor taknemmelighed for alt han har delt med os. Lad os stå sammen, ikke bare som fans, men som medmennesker, og vise Øystein, at vi ser ham, at vi sætter pris på ham, og at vi er taknemmelige for alt han har gjort. Vær med mig i at fejre Øystein Sunde, hans musik, hans liv og hans ubøjelige ånd. Lad os give tilbage noget af den kærligheden og støtten, han har delt med os gennem årene. Øystein har været en del af vores musikhistorie, og det er på høj tid, at vi giver tilbage alt det, han fortjener. Hvis du blev rørt af denne historien og ønsker at høre mere inspirerende fortællinger, ikke glem at abonnere og følge med på vores kommende videoer. Sammen kan vi sprede kærlighed, styrke og mod til alle, som trænger det. Tryk på følg, nå og bliv en del af rejsen vor.